Hej første uge. Til jeres kreative projekt i AT1-forløbet, der skal I bruge sådan et program, der hedder Screencast-O-Matic. Og for at bruge det, så er det jo selvfølgelig rimelig relevant, at man har programmet. Så det første, I skal gøre, når I skal til at bruge det, det er at gå ind på Screencast-O-Matics hjemmeside. Det er den, der er adressen på heroppe. Så bagefter, så går I herned og trykker download og installere. Og så er I simpelthen klar til at bruge programmet. Og programmet, det er vildt simpelt. Nede i bunden af skærmen, og det vil I kunne se, når I har installeret programmet, der sidder der en recorder-knap, som I bare trykker record på, og så optager den simpelthen det, I siger. Og det smarte ved sådan et Screencast-O-Matic-program her, det er, at det kan bruges til at sætte lyd til et PowerPoint. Og det vil sige, at man kan simpelthen, i stedet for at stå foran klassen og holde en PowerPoint-præsentation, så kan man simpelthen gøre det via sådan et program her. Og hvis vi nu tager et eksempel her fra det PowerPoint, jeg har tænkt mig at bruge til i morgen, så kan man simpelthen bare trykke videre, så man kan vise nogle forskellige billeder til at illustrere forskellige ting. Man kan blandt andet vise de billeder, I har mulighed for at tage på Stenemuseet på tirsdag, som I derfor kan gøre til en del af jeres fremlæggelse. Derudover så kan man vise nogle små filmklip. De skal så ikke være for god kvalitet, for så kan programmet ikke helt opfange det. Og så kan man også vise noget, eller spille noget lyd. Så det er altså et program, man kan bruge til at lave en forholdsvis enkel, men også lidt sjov og lidt mere spændende måde at fremlægge på, i stedet for at skulle stå foran klassen som sådan det jo traditionelt er. Vi ses i morgen.